Rasmus og AGF, de venter på fredag til et vaskeægte brag om top 6. Hvordan har du som Silkeborg-dreng med de her lokalopgør mod AGF? Dem har jeg det godt med. Det er en fed kamp for os, og en fed kamp for mig, så den glæder mig rigtig meget til. Og sidst vi var på besøg i Aarhus for et par sæsoner siden, der var det jo lidt en vanvittig kamp. Vi vinder 4-3. Hvordan husker du den kamp? Den husker jeg som værende en rigtig god kamp, en rigtig god eftermiddag, som bliver så afsluttet flot med en 4-3 sejr, og også en masse røde tilskuere, der var og støttede os, kan jeg huske. Hvis man kigger lidt på tabellen, så ligger vi nummer 6 med 4 point ned til AGF. Og har man den lidt i baghovedet, når man indsender et lokalt brag? Ja, yeah, det kan da godt være. Jeg har nok lige lidt kigget lidt på tabellen og set, at med en sejr, så har vi 7 point ned til dem. Men altså, det skal selvfølgelig ikke komme an på energien. Den skal nok være der alligevel. Selvom det er en vigtig kamp, så hvis det havde været knap så vigtigt, havde vi stadig været der. Det er en fed kamp at spille mod AGF, og en fredag aften, det er sgu fedt. Ja, det kan blive en meget afgørende kamp om top 6. Hvad tror du, det bliver for en kamp? Det bliver en kamp, hvor AGF gerne vil have en masse power og en masse nærkampe og frispark ind i kampen, som vi skal undgå at spille vores spil. Og så hvis vi kan det, så kan jeg ikke se, hvorfor vi ikke skulle kunne vinde den kamp. Ja, sidst du står for AGF her på Jysk Park, blev det til et nederlag. Hvad skal lykkes for os, for at vi kommer afsted med 3 point? Ja, der scorer de på 2 dødbolde, så det skal vi jo gøre anderledes, gøre bedre i hvert fald, men... Ellers så synes jeg ikke, jeg husker ikke, at de sådan havde nogle store chancer. Jeg husker heller ikke, at vi som sådan havde nogle store chancer. Så på en måde, så skal vi lukke ned for deres standarder, og så skal vi åbne op for deres defensiv. Og så er det jo lokalbrag, og forhåbentlig kommer der mange SIF-fans også til Aarhus. Hvad håber du på fra dem af? Jamen altså, jeg håber, det bliver lige så fedt som sidst. Vi skal nok gøre vores for, at det skal blive fedt. De må også rigtig gerne gøre deres. Ja, så er det en smuttur til Aarhus. Det tager ikke lang tid, og så er det god opvarmning til weekenden, så der skal man skal rigtig meget komme. Og sparker vi fredagsfesten i gang for SIF-tilhængerne? Det gør vi i den grad.